Kommer tættere og tættere på Romeriet, kan jeg mærke. Sådan her skal min have også se ud. Så nu er jeg halvrask. Ikke helt, men nu kan vi i hvert fald køre igen. Hold da op. Okay, nu bliver det helt vildt. Det er lige noget for en anden læs, det her. Det I ser på lige nu, det er en voksen mand på 28 år, der kører i hans meget maskuline Fiat 500 i rød farve. Han har lejet i Italien. Jeg ved ikke, hvorfor det er Airbnb, jeg skal bo, hvor jeg ikke styr på en skid. Min kæreste styr på det hele. Men vi er i hvert fald på vej ind til Milano for at bo på vores første hotel. Men velkommen til min ferie. Så skal vi lige hente vores nøgle til et Airbnb. Jeg har åbenbart fundet et sted i ghettoen, fordi jeg er så skide nære med at bruge penge på de her hoteller her. Ja, I skal lige se det røde lyn her. Jeg siger så bare, hold kæft, en lækker bil, jeg har fået. Nej, jeg låser aldrig den her bil op. Jeg skal aldrig skille mig af med den her igen. Jeg tror, når jeg kommer hjem, så sælger jeg min blå Model 3 Tesla, og så køber jeg sådan en her. Okay, lad os se, hvad det kan. Vi har i hvert fald casting couchen her. Og så lugter der rigtig italiensk hi-fi butik herinde, så det er super. Så har vi en seng, og så har vi toilettet med en røvspuler til. Jeg giver hotelværelset en karakter, der hedder 3 ud af 10. Det skulle da et fedt nok køkken, og der er popcornskat. Det her, det er min kærestes definition af et fedt køkken. Jeg kan godt finde et federe køkkenskab. Men ved du hvad, vi skal ikke lave mad, fordi vi skal ud og spise. Første måltid i Italien efter 2 timers kørsel eller sådan noget. Jeg skal have kartofler, salat og kød. Karen skal have pasta med et brugt kondom ovenpå. Det er ost. Tæt på. Og kig bag mig, så er der et stort hus, som ikke er et hus, men er en lejlighed, som vi har lejet. Vi har lejet et Airbnb, så hvis I lige kommer med mig, så vil jeg lige vise jer, at vi er lige blevet greeted af 2 gamle italienere, som ikke kunne snakke et ord engelsk, så vi skulle stå med oversæt. Skud til min internetudbyder, som har valgt at fuck med 5G'en her, så jeg har ingen internet på min telefon, og jeg skal uploade en podcast til i morgen, og han har heldigvis godt net. Så det er fantastisk, så jeg er stresset lidt rundt. Men nu skal I se boligen, den er faktisk mega fed. Nu banker man på her. Og så står der en sød prinsesse og tager imod en ved indgangen. Men så kommer man ind til det her. Det er en stue. Her har han fat med en pladespiller. Man kan godt se det italiensk. Der er noget gammelt tech-værk her, VHS-bånd og lidt af hvert. Det er sgu egentlig bare et flot hjem, flot lejlighed. Det minder mere om sådan et rækkehus end en egentlig lejlighed, vil jeg sige. Hvis I kigger, så er der en lille balkon her. En lille seng. Jeg vil skyde på, at det er cirka 600 kroner eller sådan noget per nat. Og vi skal bo i 2 nætter. Væsentligt bedre end det andet lort, vi var i før. Væsentligt bedre kvarter. Kæmpe upgrade. Det her indtil videre, det ligger på. Og plus der er godt internet. Der er ikke internet det andet sted. 7 eller 8 ud af 10 på det her sted. Frem for det gamle. Det vil jeg godt nok sige. Hvad vil du sige, Skat? Jeg synes, det er 9 ud af 10. Men ved du, hvad der rent faktisk er 10 ud af 10? Det er det her tilbud fra MyProtein. Hvis du bruger min kode MarkTange, så får du hele 48% rabat. Og hvis du ser videoen på et senere tidspunkt, så får du stadigvæk hele 45% rabat med min kode MarkTange. MyProtein, de har noget til dig, der ønsker at få den sunde og aktive livsstil. De har kreatin, de har det tøj, jeg sidder i, den hoodie her. Også den hoodie, jeg er på i min sidste video fra Bornholm. De har sunde snacks, de har fitnesstøj, de har shippetog, de har drikkedunge, de har proteinpulver, you name it. Gå ned og tjek det, der er et kæmpe sortiment og meget mere end blot det, jeg har nævnt lige nu. Så MyProtein, de har helt sikkert noget for en hver smag, og der er helt sikkert noget, du kan bruge. Og hvis du gerne vil både støtte dig selv og støtte mig og min kanal og det arbejde, jeg lægger i mine videoer, så må du meget gerne gå ned og trykke på linket og bruge min kode, hvis du alligevel har tænkt dig at købe noget til din aktive og sunde livsstil. Tusind tak til MyProtein for at sponsorere den her video. Og nu tilbage til vloggen. Jeg vil uploade en podcast nu, hvor jeg endelig har fået internet. Så vil jeg skrive en sur anmeldelse til mit mobilselskab. Og så vil vi ud og spise. Der er Colosseum her. Det kan man faktisk se lige herovre på skiltet. Skal I lige se, at man kan se på billederne her. Og jeg skal ind og have min første MMA-kamp derinde. Arena di Verona. Det ligner lidt Colosseum til en forveksling, men det er det ikke. Har jeg lyst til at gå derind og betale penge for at se noget, der er i gang med at blive renoveret? Nej, det gider jeg faktisk ikke. Vi kommer tættere og tættere på Romeriet, kan jeg mærke. Så er vi ved Romeo og Julie sted, kærlighedsbalkongen. Det er vist det her sted, der skulle have inspireret Shakespeare til at skrive Romeo og Julie. Ikke jeg ved særlig meget om det, men jeg blev tvunget til at komme med, så nu ser vi det. Jeg har lige fundet noget
noget af det mest majestætiske og flotte her i Verona. Kan I lige se det? Wow! Sådan her skal min have også se ud. Det er det her, jeg går og snakker om hele tiden. Du vil hellere have bo i sådan noget kasse noget. Nej, jeg vil ej. Jo. Nej, hun står bare og finder på ting lige nu. Det er ikke rigtig skat. Hun står bare, så vil du hellere bo i sådan hun står bare og finder på ting. Jeg vil da gerne... Jamen, hvis du køber græsslåmaskinen, så køber jeg haven. Det er en aftale. Vi har fundet ud af, at den her have, den er kæledyr. Det er skildpadder. Hun er lige op til mig. Overveje en sindssyg udsigt, der er her. Måske var der alligevel pengene værd at tage op. Hvis mine Instagram-billeder de bliver gode nok, og jeg alle sammen går ind og liker det, så kan det være, det er værd. Link i beskrivelsen til Instagram. Please gå ind og følg den. Min kæreste mener ikke, det er særlig sigt med at spørge efter følgere på sin Instagram. Hvad så, hvis jeg får 15.000 følgere på den her videoskærm? Det gør du. Hvad hvis jeg fik den? Jeg har aldrig sigt med at være ivrig. Jeg er da ikke ivrig. Nej. Gå ind og følg den. Så er vi ved det, der kaldes Lake Como ved Bellagio. Og det har været, for at sige det mildt udsagt, et rent helvede at finde en parkeringsplads. Da vi så finder vores parkeringsplads, så det der sker, det er, at vi kører derind. Vi får den, vi er helt oppe at køre, fordi at vi har let efter det i så lang tid. Så møder vi et fransk par, der ikke kan snakke engelsk, som mener, at det er deres parkeringsplads. Og han står nærmest og holder døren og siger, at jeg skal køre videre, og det er deres parkeringsplads. Men den får han sgu ikke. Jeg går ud af bilen, og så kommer kvinden ned, og så siger hun, my spot. Og så siger jeg, it's your name on the parking spot. Så går de, og så sker der ikke mere. Men nu er vi her, og prøv lige at se, hvor smukt det er. Det bliver fandme fedt at opleve. Prøv at se. Nu har vi været i bydelen Leno langs Lake Como i noget tid. Så har vi fået en lille is, og nu har vi prøvet at være oppe og se et hus, som har været med i både Star Wars og James Bond. Et meget kendt hus, som man skal købe billet til. Det var desværre lukket for i dag, så må vi jo videre og se, hvad stedet her det ellers kan. Turisterne for mig trækker det lidt ned, men jeg vil sige, kan man komme på en årstid, for eksempel i efterår eller forår, hvor der ikke er særlig mange turister, så... Så lidt turist. Om det er terrorister eller turister, så er det i hvert fald med at omgå dem. Vildt at tænke på den her parkeringsplads for bare, jeg vil ønske, at jeg har filmet det, at vi havde simpelthen så travlt. Men for blot 7 timer siden, der var der fuldstændig kaos og biler brød ind frem og tilbage for at få en parkeringsplads. Og det røde lyn, det holder kraftedeme hernede. Jeg lover, jeg har fået årets vildeste bil i Italien. Der er simpelthen lige ridset bilen, fordi de blev sure over, at vi kom ind på parkeringspladsen før de gjorde. Der er ikke nogen, der har rørt det røde lyn. Det er fandme 100. Efter en lille times kørsel, så er vi ankommet tæt ved Gardasøen. Det er desværre, det ligner, det trækker op til regn i dag. Og selvom at, der er lidt overskyet, og det ikke er lige så varmt som de andre dage, så er der stadig 25 grader. Nu vil vi finde en restaurant, få noget at spise, og så skal vi se, hvad Gardasøen den kan efterfølgende. Jeg tror, det er flot. Jeg har lige fået maden på den her restaurant, vi har besøgt. Jeg har bestilt en monkfish, som også hedder havtaske på dansk, og sådan nogle spicy herbs herovre. Vi kan se, det er lidt varmt. Men sådan noget her, vi skal smage det her. Altså fisken, den smager sindssygt godt. Jeg har ikke prøvet sådan noget, jeg spiser normalt ikke sådan noget, så det er lidt anderledes, men jeg synes, det smager okay. Karen, hun har fået noget rigtig italiensk mad med pesto og med en masse gode ting fra havet. Seafood. Ja, det spiser de meget hernede. Der er der slet ikke mange mennesker her. Som i, at man ikke kan gå 1 cm uden at stå ind i anden person. Og biler, der er ved at køre ned, og jeg ved ikke hvad. Men flot er det. Lige nu så sidder vi i en båd, en bådtur rundt om hele
Det er området, vi er i, Gardasøen Simeone, som området hedder. Og det har vi betalt 10 euro per mand for at få den her oplevelse. Cirka 25 minutter. Jeg tror, vi har let efter et toilet i en halv time nu, uden at finde det. Så vi tager en bådtur nu. Fra en idyllisk bådtur tilbage til stressen inden blandt alle de her mange mennesker. Men det kan også et eller andet. Nu skal vi i hvert fald videre ud af det her sted og køre videre ved Gardasøen og så se, hvad kan vi ellers se. Så bliver det aften her tæt et sted ved Gardasøen. Vi har fundet en ny lokation. La Locanda spiser vi på. Jeg har selvfølgelig valgt at bestille en pizza med pepperoni. Jeg kunne ikke dy mig, jeg kunne ikke lade være. Lad os lige prøve at tage en bid. Jeg er godkendt. Jeg får med ordentligt. Så dessert. Lad os prøve at se, hvad det kan. Den ligger godt i sækken, den her, tror jeg, når jeg er færdig med den. Smager den godt? Virkelig godt. Det er en mascarpone-creme med chokolade og nogle makroner, der er blandet sammen, og det smager virkelig godt. Nu er vi ankommet for flere dage siden til vores nye sted. Jeg har desværre lagt syg de seneste 2 dage, fordi at, ja, det ved jeg ikke, for meget aircon i den her lækre Fiat 500. Min kæreste har heldigvis hældt en masse god suppe og te i mig, så nu er jeg halvrask. Ikke helt, men nu kan vi i hvert fald køre igen. Så jeg vil egentlig vise det her sted, vi har boet de seneste 2 dage. Det er et sted helt op i bjergene, som I kan se, så er der en kæmpe flot udsigt bag mig. Så hvis man kommer herned, lige på trappetrin, så har vi toilettet herude. Ganske fint. Og så har vi sådan stuen / køkkenet / hele stedet. Og vi har levet uden internet de første 2 dage, så det har været super. Jeg har fået en besked fra UC i går, at jeg har brugt 80% af alt mit internet. Og jeg valgte egentlig stedet på grund af, at det lignede, de havde en god seng. Og så var der en flyver her. Nu tror jeg vist bare, vi skal til afsted. Lige bag ved mig, der ligger Siena Katedral, som er en kæmpe kirke. Jeg tror aldrig, jeg har set en så stor kirke før i mit liv. Det må eddermame have taget lang tid at bygge det her. Bygningen er opført i det 13. århundrede, og man kunne lave sådan noget så flot dengang. Det er sgu ret imponerende. Det er fandme den vildeste kirke, jeg nogensinde har set det her. Det koster kun 8 euro per person. Det er sgu alligevel det værd. Thank you. Ja, det er første gang på den her tur, jeg har fået en burger. Fordi det får man ikke normalt i Italien. Men jeg tog lækker ud af den her, så den vil jeg prøve nu. Sindssygt meget, hvad skal man sige, gammel historik i forhold til især kristendommen, det religiøse hernede i Italien, meget mystik, især den her by, vi er i lige nu, Firenze. Går lige ved den her store domkirke, som jeg ikke ved, hvad hedder, men den er i hvert fald enormt stor. Den er endnu større end den, vi så tidligere. Hold da op. Okay, nu bliver det helt vildt.
Hold da kæft. Vi holder ind til siden lige nu, fordi min kæreste, hun er spottet et sted derovre, som ser flot ud. Så nu er vi stoppet for, at vi skal ud på Instagram shoot. Se venner, det her det er spottet. Og så er der sådan en lang port heroppe. 500 billeder senere, og stadig ingen nye følgere på Instagram. Jagten på Instagram-billeder, den fortsætter lidt. Nu er vi kommet hen til et utroligt flot sted nord for Roma med de her træer, som er kendt i Toskana, kaldes kyberntræer. De ser rigtig flot ud, så jeg tror, jeg lige vil tage mit andet store kamera og filme det på det, så I kan se det lidt bedre. Hold nu kæft, mand. Okay, jeg kan godt forstå, at der er et godt spot til at tage billeder her, og jeg viser det view. Wow. Nu har vi prøvet at skyde et par billeder på den her lokation, og jeg har prøvet lige at gå ind på nettet og se, hvad er det egentlig for en lokation det her. Der står også det dyrereservat og noget med nogle falke og lidt af hvert. Vejen den går ned til en gård bag ved mig, og så går den videre til en anden gård. Jeg ved ikke, om det er vingård eller dyrereservat eller hvad det er, men det er i hvert fald flot her. Jeg har dog ikke kunne få taget nogle billeder, fordi jeg er sådan lidt halvsyg stadigvæk. Så når jeg tager dem af, så kniber jeg øjnene sammen, og jeg ved ikke, om det er noget allergi eller et eller andet, men også 33 grader og UV-indeks på 600. Nu er vi kommet til et sted, hvor vi kan bade ved sådan nogle kalksøer. Nu kan se, så skulle vandet være ret klart her. Det virker også til at være et sted, hvor det tiltrækker mange turister det her, men nu må vi se, det er i hvert fald ikke her. Det var sådan et lille område, vi lige så. Selvom at jeg er snottet, så kan jeg fandme lukke kalken fra lang afstand fra, det går direkte i næseboret. Men det ser helt vildt ud. Grunden til, at vandet det ser så lyst ud, det er jo fordi, at der som sagt er en masse kalk derude. Og man kan også se, at folk har en del kalk på, så det ligner noget fra en anden planet det her. Herfra, hvor vi står, så kan man mærke, at varmen den ligesom bare siver op mod os. Det skal sgu op blive spændende. Er det dejligt? Det kan et eller andet. Jeg tror, det er bedre om vinteren det her, fordi det er meget varmt. Nu sidder vi her ved et naturligt kilde. Det rammer lidt meget. Det er koldere hernede, fordi kilden har været igennem en lang rute, og så er det endt hernede. Så jo længere man kommer ned, jo koldere bliver det. Men det er stadigvæk ret varmt. Det er fandme et ret vildt sted det her. Det tog os også lige en god klatretur for at komme op, men nu er vi her. Og så kan man virkelig se, hvad det er for et område, vi har begivet os ud i. Så lidt risky med kameraudstyr og lidt af hvert, men det er det hele varmt. Do it for the vlog, do it for the content. Og så skal man også nyde det. Det er så vigtigt. Endnu flere Instagram-billeder. Det er lækkert. Lige nu sidder vi det mest fantastiske sted, man kan forestille sig i Italien. Der er god musik, der er næsten god udsigt. Jeg kan se en gammel mand, der sidder og laver en sudoku, hvilket jo også er fantastisk i sin vis for sig selv, fordi i det her samfund, vi lever i dag, så laver folk ikke andet at sidde med deres telefoner, så det er forfriskende at se nogle ældre mennesker, som faktisk sidder og gør det old school stadigvæk. Lige nu sidder vi på en lokal restaurant og venter på, at vi skal have 2 gange lasagne. Det har jeg ikke fået hernede nu, men kæreste har fået en. Det skal vi lige have ovenpå vores fantastiske lille roadtrip ned til et sted, der ikke ligner noget, der kommer fra den her planet. Så er maden kommet. Lasagne står den på i dag. Jeg tænker bare, det er at dykke ned i den og se, om den smager godt. Very good. Han siger noget. Den er very good. Der er sgu ikke en finger at sætte på maden. Det er lige, hvad man har brug for efter sådan en svømmetur. Så er vi ankommet til det dejlige Rom, og vi starter simpelthen dagen ud med, der stod i bilen, der var 36 grader, og mit ur det siger 33 graders høj sol. Nu skal vi se en masse historiske ting i dag her i Rom. Det glæder mig til. Glæder du dig også, skat? Det koster 45 euro for at se 2 museer i dag, så det må man jo betale for at lave noget god content. Så er vi kommet til en af de første attraktioner her i Rom, og det her monument, vi har i baggrunden, det er noget, som hylder Italiens første konge, Victor Emmanuel, og det er bare en af mange ting, I kommer til at se på den her tur.
Lige nu så er vi på Vatikanmuseet. Det er en stat inde i Italien. Et meget, meget, meget lille land. Der er faktisk en masse hemmeligheder og en masse mysterier i Vatikanet. Og der skulle vist også være sådan et underjordisk Vatikanarkiv et sted her. Hvor ved jeg ikke, men vi er i hvert fald på museet lige nu. Så nu vil jeg se, om jeg kan finde nogle spændende ting. Det koster en 45 euro per snude at komme ind. Det skulle vist være nogle af de mest historiske og indflydelsesrige ting, de har på det her museum. Så det skal nok blive spændende. Jeg har glædet mig til at se det i hvert fald. Så er vi blevet færdige på Vatikanmuseet, og nu sidder jeg og skal have en lille tun med en bagt kartoffel, der ligger her i. Jeg er sådan en type, der køber tunbøffer derhjemme i Danmark, bare fordi at det smager virkelig godt. Det skal man prøve, når man er i Italien. Så er det sidste dag i Italien. Den har jeg simpelthen brugt på, som jeg kan se, bare at slappe fuldstændig af og ligge nede ved stranden. I morgen der skal vi tidligt op med flyet hjem til Danmark. Det bliver fint. Hjem til virkeligheden igen fra det her. Det her skulle være fantastisk. Vi er landet i Danmark igen, og hvilket syn man møder ved, at der bare er overskyet over det hele, og der har været en storm, mens vi har været væk. Det er faktisk en lille smule surrealistisk at komme tilbage, når man har kørt over nu 11 dage i en Fiat 500, og så komme tilbage i sin Tesla. Det er noget helt andet. Jeg håber, I kunne lide den her rejsevlog. Vi har hygget os. Nu er jeg glad for at være hjemme igen, så jeg kan grinde den og arbejde derudad. Nu sidder vi her ved opladeren, og så vil jeg køre til Aalborg, og så vil jeg sige tak, fordi I alle sammen så med. Husk, abonner til kanalen og like videoen, hvis I kunne lide den. Og ellers, så vil jeg have det, som jeg ser ud. Pisse godt.